Wow. Se! Hvad? Nu skal vi bare have vores masker på. Oh my god. Ej, den er sej til mig. Hvad er det der? Jeg kigger væk, imens jeg tager en. Nu har jeg fået en. Let's go, guys. Ej. Come on. Okay. Nej, det er en sort. Okay. Så tager jeg den her. Den er alle trapper. Til huset. Og spørg dem, du møder, om de har set din... Har I... Så bare en anden. Okay. Gå. Der er sagtens være nogen her. Pas på. Hey, ved du, hvor bordfodboldbordet er? Jeg tror, det er deroppe. Okay. Det er virkelig sjovt. Haha. Det her er sådan en dum task, seriøst. Ja, men synes du, jeg har flotte for? Det er min task. Lidt underligt. Det er meget underligt. Er det flotte? Det vil jeg ikke sige. No. Jeg vil ikke sige, det var flot, men jeg vil heller ikke sige, det var grimme. Fuck dig selv, mand. Seriøst, det her er sådan en dum task. Seriøst. Det gør jeg aldrig igen. Det gør jeg aldrig igen. Nogen er død. Jeg kommer! Hector er død. Jolle. Jolle. Og Jolle, det er mig. Hvem sætter for Jolle? Det er 1, 2, 3, 4. Alle sætter på dig. I stedet for at lave en task. I stedet har ikke et bevis. James! Jo, jeg har et bevis. Jolle, han beskylder mig bare for ingenting. Jeg har et bevis for, at det bliver lavet. Han vidste, at Hector døde nede ved puderummet. Ja, uden jeg havde sagt det. Fordi puderummet er nede ved kælderen. Nå, må man gerne putte noget. Det er Laurits. Jeg var altså inde i... Jolle, han anklager bare alt muligt. Okay, hvor mange stemmer? Ja. Jolle, undskyld. Eller... Hvem stemmer for Jolle? Jeg ved ikke. Og Jolle, det er mig. Hvem stemmer for Jolle?
Det er 1, 2, 3, 4. Alle stemte på dig, undtagen dig selv. 6. Nej. 6, Jolle! Vi skal lige have dig stemt ud. Nå ja. Vi stemmer Jolle ud, vi stemmer Jolle ud. Jeg synes, at det her game er forvirrende. Ja, det er det fandme. Det er det fandme til stille Jane. Hvor er han? Nej, nej. Det var en ny vask, den der gjorde ondt. Lad os prøve den. Altså, jeg kunne ikke finde en vaske, som ikke gjorde for ondt. Så jeg må lede videre. Aha, jeg har fundet en. Ja. Er det den rigtige? Så over tv-stuen. Hvem? Nu mangler jeg dig. Max, hvor tv-stuen her? Den er, jeg kan se min hemmelige ven. Max, den lav, den er der. Nå, men jeg troede, det var Tine. En før. Er der nogen, der har set min hemmelige ven? Sådan. Hvad? Den tager spillet. Okay, jeg lader det for. Eller det er så stærkt. For det er bare ikke sjovt. For helvede. Okay. Det var en sjov film, det der seriøst. Jeg er spøgelse, så der hvad sagde jeg?